Det ligner da manga, gør det ikke? Sådan noget japansk tegnefilm. Bare sådan lige... Så... Så jeg kender de til alligator. Jeg ved ikke, hvad manga... Men det... Fedt. Anders, det var da cool. Men er det ikke sådan noget? Fra computerspil? Hvad for net? Samurai Spirit. Så kan vælter punani ind til Anders i aften. Det er meget cool. Anders, kender du det der, hvor man kommer fra stables mod mine, og så er der sådan en eller anden rank 4 noob, der skriver i general, mine lost 3 core raiders inc, og man tænker bare, lol, den holder jeg. Så det jeg gør, det er, at jeg mounter op på min Frostwolf Howler Epic Mount for Aldrich Valley, og så løber jeg så ned imod ham med 100% increased run speed, så jeg tror nok godt, den kunne mærke smerten, den kom, ikke? Så kommer jeg derned, så tænker jeg, lol, du er i cat form, så ham two-shotter med min rank 12 fireball fra EQ20, så han bare ikke nejder ihjel. Lige ved siden af ham, der står der en paladin, der er klart noob i det, man kan se en Retribution Spect, så mit fireblast, det er stort set nok til ham, ikke? Alt imens jeg påner de her 2 nøbs totem, der holder jeg priesten i fuld ascendens polid, så jeg bare kan bruge en boost scorch, og mit impact det prokker non-stop, så jeg interrupter hans healing, plus jeg counterspiller ham. Jeg blinker så hen til ham, fyrer 1 Cone of Cold af, 1 Arcane Explosion, så han føler hele kampen som et lang Warrior Execute, og så skriver jeg bare i general, burde vi ikke gå uden for at få sit liv. Det er så fedt. Folk, der ikke spiller World of Warcraft, de sidder bare... Camilla? Var det en joke? Det ved jeg ikke, men det har sikkert været svært at lære, så bare klap, når han er færdig. Ja. Og Anders, han sidder bare fuldstændig stonefaced. Lol. I har været mere end at optræde for. Jeg håber, I hygger jer. Tak skal I have.